Det her det er vores spejdergård, og den er rigtig dejlig. Men der mangler lige nogle ting, for at det bliver helt perfekt. Det vil vi vise jer. Det her det er vores lederlokale, men her har vi været i gang, så der skal ikke gøres noget. Herinde der trænger der rigtig meget til at blive malet på væggene. Husk ikke at male lige. Og det her er så vores køkken. Der har vi ikke rigtig brug for noget udover en lille regel. Og så har vi et lille problem i den væg. Kom med. Som I kan se, så er væggen rigtig tynd, så vi trænger til at få isoleret. Og vinteren er det rigtig koldt herinde. Herinde der trænger det til at blive skiftet rigtig meget. Der er noget nyt toilet, nye bruser. Herinde der er det lidt det samme. Der trænger jeg lidt til en kærlig hånd. Og lyset det går også ud nogle gange. Og her på parkeringspladsen har vi så brug for lidt grus. Herinde i troslokalet trænger jeg rigtig meget til at få skiftet gulvet. Vi har kun et tyndt lag linoleum, og lige under der har vi beton. Det er rigtig koldt at ligge på. Jeg har test. Her på porten, der trænger vi til noget træbeskyttelse. Det gør vi også herhenne på vores brændeskur. Og her ved bænkene mangler vi også træbeskyttelse. Der er rigtig koldt at sidde og vådt. Her kan vi godt tænke os en masse fliser som gulv til vores kommende bådhytte. Vi mangler også spejderledere, men det er nok ikke hos jer, vi skal hen. Det var så vores dejlige spejdergård, og den kan blive endnu bedre med jeres hjælp.